I den her video laver jeg det her om til det her. Og jeg laver en hypertube, der går fra Rocky Desert til Grassy Fields. Så først så skal jeg lige have unlocket noget i Awesome Sinken. Det er lige præcis dem her. Så bare det er tre kuponer, dem skulle jeg gerne have her i. Så gør vi de sådan der. Bye. Sådan der. Og der havde jeg faktisk også tre kuponer i. Nå, det er der ikke noget at gøre ved nu. Så skal jeg hen, og så skal jeg have dekoreret Soul Factory, som jeg byggede i sidste episode. Så jeg skal bare bruge concrete, steel beams og silica. Steel beams er der jo henne. Hvor er det henne? Walls. Her, ja. Så. Silica, det er her. Så kan jeg også lige komme af med noget af det her. Sådan her, så skal jeg bare hente noget concrete.
Sådan der, så er vi helt færdige med Steel Factory'en. Fuldstændig dekoreret og det hele. Så kan vi også lige tage det af listen. Sådan der. Så, nu skal vi have skift minus mark 2. Og jeg har 5 mark 1 minus i det hele, så jeg skal bare bruge 5 af dem her. Så det er 10 portable miners, det er det eneste, jeg mangler. Yep. Nej, jeg har faktisk 6. Og der er det der, vi begynder at mangle moduler og fan, det er træls. Men der... Du er lige på den der. Og så den her, jeg er enig om, jeg får min power slot. Ja, nu har jeg 36. Du kan også lige få det der. Så skal vi også have den her. Du kan få den der. Og så skal jeg bare have den der. Og så mangler jeg bare modular frames og det sidste par. Hvad hedder det? Portable miners. Så det betyder, at vi har completed hele to-do-listen, og så fjerner jeg den bare. Sådan her. Og så skal vi bare have unlocket de her to milestones, som hedder Hypertubes og Fixed Blueprints. Jeg mangler selvfølgelig bare stål. Og det er henne ved. Ved Stål Factory. Så. Her der har jeg lidt steel beams, lidt steel pipes. Jeg har også sat en en personal storage box henne ved Steel Factory'et. Vi skal have de to milestones her, Hypertubes og Fixed Blueprints. Det var modular frames. Og cover sheet. Der, og hypertubes. Sådan der. Der. Og så skal vi have den anden vørte. Det var modular frames, vi manglede. Ja. Det er bare lige herop i Iron Factory'et. Så den der hedder Modular Frames her. Ikke nok plads. Så render jeg bare tilbage ned lige at få fyldt op. For at tømme inventoryen ud. Sådan her. Men vi kan alligevel ikke sende den tilbage til inden om 8 minutter. Så skal vi lave en hypertube line, der går fra... Hvad hedder den? Der går herfra og hele vejen til Steel Factory eller Grassy Field. Så jeg tænker, jeg kan ikke putte dem ind endnu, så Fixed Blueprints, det er 100 modular frames. Det er 200 steel beams. Det er 500 kabel. Og det er 1000 concrete. Sådan her. Så skal vi have lavet den her hypertube line. Så der skal jeg lige se en tutorial til, hvordan man laver sådan en starter, fordi jeg kan ikke huske, hvordan man laver den effektive. Vi har jo to forskellige. Men hvis jeg bare siger en 3x3.
Så skal jeg lige se, hvordan man laver selve launcheren. Jeg tror, det er bedre at lave dem 4x4, fordi at den video, han laver, der laver han en blueprint designer, som er 4x4. Og der er du op på potten. Det er faktisk lige præcis, at jeg fanger det. Fix the blueprint to go for launch. Okay, det er faktisk en cool animation. Ja. Så tænker jeg bare lige at lave en midlertidig sådan der. Det er ikke sådan, den kommer til at se ud, fordi den skal køre derhen. Den skal ikke bare fyre mig ud. Så skal jeg også have en powercall bare i midten. Der. Der og der. Sådan der. Og så skal vi se, om den virker. Nej, det er update 8, der gør det. Ja. Ja, det ved jeg ikke helt, hvad man gør ved det. Der er i hvert fald sket noget i update 8. Jeg tror, jeg bliver nødt til... Jo. Respawn. Fucking hell, bro. Ja. Jeg håber, det er gemt. Fordi jeg gemte jo ikke med vilje. Okay, så jeg kommer faktisk helt tilbage her. Så nu har jeg hverken unlocket Hypertubes eller Blueprint. Det er vel en god ting. Så jeg har hørt noget med, at jeg kan gøre sådan her. Og så launch den. Og så hurtigt gå ind. Og... launch den anden. Nej, det kan jeg ikke. Så det er faktisk her, det er, at man kan ikke lave dem her i update 8. Så og det havde jeg bare fuldstændig glemt, fordi det vidste jeg jo godt, fordi jeg byggede jo heller ikke dem her i sidste serie med experimental update 8. Så jeg plejer at bygge dem her med stackable conveyor poles. Så du siger her. Og så er to tilbage. Mener jeg. To tilbage. Nej. Nu prøver vi lige at gøre sådan her. Okay. Der. Så den der, og så her, nu prøver vi bare lige det her, og sætter vi en entrance. Der skal være en power pole. Sådan her. Der.
og så gemmer jeg lige spillet. Sådan her. Nej, og det er fordi, at det skal være sådan her. Og sådan her. Jo. Og var det man gjorde, var det så ikke også, jeg skal lige prøve at huske det. Sådan der. Og så fjerner man den her, så havde man entrancen der i stedet. Var det ikke sådan der man gjorde? Så er spillet er gemt, og jeg er klar. Tju. Det virkede. Endelig. Der skal vi bare sætte, jeg tænker jeg sætter der. Og så bruger vi så den i stedet. Sådan her, så skal vi bare have fjernet det her. Undtagen dem der selvfølgelig. Men jeg tror ikke heller det er hurtigt nok, så jeg bygger lige en foundation til og sætter nogen på. Nogle flere på. Juhu! Nå, man kommer der et stykke. Og så skal jeg bare have kørt den her, tænker jeg, på horizontal to vertical. Hele vejen hen til grassy fields. Sådan der. Så skal vi bare lige have nogle flere modeler frames. Og ej, det er træls. Fix et blueprint, you'll go for launch. Og nu er jeg simpelthen blevet færdig med at lægge den her mega mega line hypertube. Så er der 8 på den anden side, der er der 6 entrances. Og det har jeg tænkt mig at ændre lige snart jeg kommer tilbage. Du kan se her hvor hurtigt den er. Og jeg kommer ikke til at pause optagelsen, eller cut, eller noget som helst. Det er det, eller speed up. Det er det er live footage af, hvor hurtigt den er. Det er i hvert fald meget hurtigere, end at gå eller køre i Explorer'en. Og det tager faktisk alligevel lidt tid at komme frem og tilbage. Men ikke i nærheden er lige så lang tid, som det tager at gå eller køre. Og så lige herhen, der skal jeg, der er der 6 entrances. Der var 8 på den anden, så vi skal lige have 2 mere her på. Sådan her. Og så skal vi have en entrance der. Der. Sådan og sådan. Og den der, den er fuld. Så kan jeg ikke lige gøre sådan der. Der. Og nu kan vi også komme meget hurtigere tilbage. Men nu skal jeg til at arbejde med noget solfer.
og generelt mambo i shirt. Der kan jeg mere her, kan. Den her, den kan jeg så faktisk godt nu. Det er én hand equipment slot. Det er sådan her. Så kan vi også have object scanner og rebar gun. Så hvad har vi så mere? Katario. Den der kan vi, den der kan vi ikke. Den her kan vi faktisk godt. Priority power switch kan vi ikke. Supercomputer kan vi ikke. Det der kan vi ikke. Okay, Mycelia. Det der kan vi ikke. Det der kan vi ikke. Det der, det kan vi ikke helt endnu. Nu. Den her, det er bare 500 wire, det kan jeg finde lige her. Den der på Amazon. Hvad var det, Mycelia? Nej, det var nyt. Den der. Jeg ved ikke helt, hvad det der det er faktisk. Jo, oh, okay. Den der, den kan vi tage lidt senere. Forge. Skal vi til at have unlocket. Sulfur. Det er her, vi skal nu. Fordi jeg skal have fundet noget sulfur. Så jeg skal have like, tømt hele min inventory ud. Sådan her. Det er næsten. Så skal jeg have nogle portable miners. Så skal jeg selvfølgelig også have nogle iron watch og plates til nogle portable miners. Så det her, det blev vist rigeligt. Jo, så skal vi bare her, og så skal vi ned til sulfurnoten. Og jeg ved godt, hvor der er en. Og den er henne i grassy field, så jeg skal bruge hypertuben. Så hypertuben er der, så skal vi lige scanne for sulfur. Og så er det hernede. Ret tæt på der, hvor man normalt bygger et, i starten bygger et, cold power plant. Så. Jeg kommer til at bruge den note her. Så lige heroppe. Det er edderspark, men det er træt, fordi jeg skal rende hele vejen tilbage hjem. Jamen, der er sådan en hard drive. Kan man ikke det? Nogle gange så er det sådan, at man kan pakke store op. Jep, jeg kunne godt komme op. Min lille her er miners. Så jeg fik skaffet en lille smule sulfur, for vi skal også bruge kul. Men det kan jeg tage lige præcis herfra. Så er det... Er det ikke mere, Jo, vi skal faktisk kun bruge black powder til resten. Jo, vi skal lige have... Den her, det er 50 modular frames. Og 100 rotors. Sådan her. Og det er så compacted coal og package turbo fuel, vi kan unlock. Jeg tænker, vi kan godt tage den her. Men vi kommer ikke til at bruge den lige foreløbig. Og så er det bare at lave resten om til black powder. Sådan der, nu hvor jeg ved, nu når jeg tænker over det, så ved jeg simpelthen ikke hvorfor, at det skal laves i equipment workshop og ikke craft bench. Men nu kan jeg i hvert fald få lidt af hvert her. De der to. Sådan her. Og den her. Og så kan vi lave Nobilis og Nobilis Detonator. Hvad er det? Steel Beams og en Object Scanner. Sådan her. Så skal jeg ikke lige have sulfur. Bare herinde i, tænker jeg. Så kan vi få vores... Jeg har ikke lavet Nobilis Detonator. Nå, det har jeg glemt. Sådan her.
Og så kan vi simpelthen springe alle de her sten og sådan noget. Bum. Så jeg tænker, at jeg bare går rundt og lige springer og ser, hvis der er nogle sten, der er der ligesom klipper inde i, i hvad hedder det, i factories'en og sådan noget. Men det bliver så alt for den her video. I næste episode, der kommer jeg til at opgradere den her huse, den her base, og hoppe en lille bitte smule. Tusind tak fordi du så med. Husk at like, subscribe, hvis du har en god kommentar. Når du gerne vil skrive en kommentarfeltet, skriv det gerne. Hej hej.